Jeg hedder Sebastian Jensen. Jeg studerer lige nu film- og tv-produktion på NEXT, og jeg har været her i et års tid nu. Jeg har boet ude før, og her er det meget, meget bedre, end hvad jeg har oplevet før. Altså det der med at bo på samme værelse, det er jeg jo vant til, fordi jeg har været på efterskole før. Man kan sagtens vente sig til det. Ens roomie er super nice, og hvis det fungerer, så kan man nemt blive flyttet. Så det er jo en god ting. Og så har vi toilet og bad på værelset, som jeg synes er mega luksus. Jeg har aldrig oplevet et sted, hvor vi har fået selv badeværelse og toilet. Og jeg synes, det er en fin plads. Jeg har ikke oplevet, at jeg har manglet plads. Jeg har helt klart fået nye venner, og der er et godt fællesskab. Altså, der bliver holdt arrangementer mindst en gang om ugen. Tit spiller vi fodbold om mandag. Og så kommer vi nogle gange ud til sådan, hvor man betaler 50 kroner til at komme ud og spille badminton i et par timer. Så selvom man kun kender hinanden i måske for eksempel et halvt år, fordi så skal de videre, og så er der altid nogle nye, du snakker med. Og der er altid nogen at snakke med på den måde, i hvert fald, hvis du er åben for det. Og der er også plads til som at kunne være sig selv og ikke snakke med nogen, hvis det giver mening. Skolehjemmet, det er jo et sted, specielt for mig, og det er jo menneskerne, kan man sige. Og jeg synes, de har været rigtig flinke. Jeg har fået lov til at bo sammen med min kæreste på skolehjemmet sammen, og det er jo ikke noget, man får alle steder, så det synes jeg er rigtig fedt, at man har fri muligheder, og der ligesom er en form for, hvad skal man sige, løshed i det, og de stoler på os, og vi stoler på dem, og det er ligesom et samarbejde. Gør det. Det er billigt. Det er altså god transport, smukt sted. Der er virkelig ikke nogen grund til det. Altså hvis du kommer, jeg kommer fra Næstved af jo, og så hvis du skal studere i København i et års tid, altså, jeg synes det er værd i hvert fald. Altså, jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle gøre det, i mine øjne.